står her foran Arkawa Mall, som er et stort forladt indkøbscenter, hvor der i løbet af de sidste to måneder er ankommet omkring 1500 mennesker internt fordrevne irakere fra lidt længere sydpå her i Irak. Vi så den kurdiske del af Irak. Herinde i det her center, der er Dansk Flygtningehjælp været hjulpet med en masse forsendinger, så folk kan få noget tag over hovedet, nogle midlertidige konstruktioner. Vi har lavet en masse distributioner af vand og mad, og har sørget for, at der er nogenlunde tålige sanitære forhold. Så det handler om vand og sanitet og hygiejne, en uddeling af hygiejneartikler. 1500 mennesker i et forladt indkøbscenter. Det er alt sammen meget midlertidigt, det er alt sammen meget akut, men det har alt sammen været med til at redde liv og gøre det tåligt for de mennesker, der er. Det vil vi rigtig gerne sige stort tak for.